Jeg skal lave ligning for en anden grads ligningstoppunkt. Og det vi starter med her, det er at en helt normal anden grads ligning og en anden grads ligningstoppunkt. Så det vi gør, det er, at vi vil gerne have det der parentes væk. Så først så prøver vi at fjerne den ved at sige den ene hjerne plus den anden hjerne minus det dobbelte produkt, altså gange i parentesen. Så der kommer til at stå y er lige med a parentes h hjerne plus x hjerne minus, fordi der står minus x minus 2 hx plus k. Det vi så gør, det er, at vi ganger ind i parentesen med vores a. Så kommer der til at stå y er lige med a x hjerne plus a h hjerne minus 2 a hx. Så rydder vi lige op i den her ligning, fordi det er sådan rimelig rodet ud der, og vi vil godt have den til at sammenlignes med den. Så vi skriver y er lige med ax hjerne minus 2a hx plus a h hjerne. Det var faktisk den første lidt nemme del af det her. Så går vi videre til, hvad h og k er. Og h, det er x-koordinatet i toppunktet. Så vi skriver lige x-koordinatet ned her. Og k, det er så y-koordinatet. Y-koordinatet. Sådan der. Y-koordinatet. Vi starter med at finde ud af, hvad h er. Vi ved jo allerede, hvad b er, fordi, ja, det gør vi så ikke, men det finder vi ud af nu. Vi har ax i anden. Det må være det samme som ax i anden. Så har vi minus 2ah. Der er noget med x i. Det kan man så sammenligne med b. Og så har vi plus 2ah. Og plus k. Vi mangler skrive plus k, ja. Og der. Så kan vi sige, at det her, det må så være c. Så har vi rent ikke fundet ud af det. Så skal vi finde ud af, hvad h er. Og vi ved jo, at b, det er det samme som minus 2ah. Så skal vi bare isolere h. Første gang vi minus 1 for at få det her tal til et positivt tal. Minus b er det samme som 2ah. Og så dividerer vi bare med 2a på begge sider. There we go. Det er så h. Jeg har allerede fundet ud af, hvad h er. Så skal vi finde ud af, hvad k er. Og k står der, så vi skal finde ud af. Så skal vi lige c op. C er det samme som a h n plus k. Og så skal vi jo så isolere k. Og det gør vi på den her måde, at vi bare trækker det fra. Så det kommer til at stå c minus a h n er det samme som k. Men vi ved jo allerede, hvad h er, fordi det har vi lige regnet ud. Så det vi så gør, det er, at vi sætter h ind, fordi den har vi lige regnet ud. Det bliver så c minus a, parentes, minus b, divideret med 2a, i anden, er det samme som k. Så ganger vi ind i parentesen. Og det giver så c, parentes, minus a, og det er så minus b i anden, det giver b i anden. Og 2a, det giver så 4a i anden, er det samme som k. Så vil vi gerne have a væk, og så dividerer vi bare med a. Så der kommer til at så c minus b i anden, divideret med 4a, er det samme som k. Det vi så gør, det er, at vi simpelthen nok ganger med 4a og dividerer med 4a over på c. Så der kommer til at stå 4ac divideret med 4a minus b i anden, divideret med 4a, er det samme som k. Så, de har samme fællesnævner, så man kan godt lave dem op til den samme bryg. 4ac minus b i anden, er det divideret med 4a, er det samme som k. Men, ved jo allerede, at d er b i anden minus 4ac. Og det der, det må så være minus d. Så minus d divideret med 4a er k.
Eller y-koordinatet. Sådan.